Halløj med jer. Jeg har taget... Hej alle sammen, velkommen til helvede. Ja. Det er der, har vi taget bøllemanden med. Trisser. Nej. Vi skal spille Roblox. men hvad skal vi spille? Er det i går, der spillede jeg Titanic med Tobias? Ja. Men lige nu... Og det der Run. Jeg skal spille sådan et spil... Åh, vi skal lige se, om der er en, der har tilføjet os en ven derovre. Tryk det der. Fordi han hed... Ja, accepter. Og den næste. Accepter. Sådan der. Vi sidder. Fino. Godt. Så finder vi det. Hvad skal vi spille? Altså, den der Run der, den var altså meget sjov. Vent lidt. Giv den lidt tid. Ja... Og Dragon Ball. Var det ikke det, vi skulle give? Skulle lige vise noget? Nej. Dragon Bully! Meget trist, at vi elsker Dragon Ball. Jeg skal kravle ud af toilettet, ikke? Ja, nå, det var det, du snakkede om i går. Og det kan man jo ikke. Man kan jo ikke kravle ud af toilettet. Det er fuldstændig åndssvagt. Man får tyndskidsbakterier over det hele. Man bliver syg og dårlig. Det er ikke derfor, jeg ikke vil gøre det. Det er fordi, det er alt for småt. Man vil drukne. Lad os se. Det, hvad er hvis der er en, der har lagt en lort i toilettet? Hopper man så ned i det alligevel? Altså, der kommer gigantisk firkantet hul, når der er med smadret toilettet. Nå, okay. Lige nu ser det ud som om, at den slet ikke vil. Jo. Man skal bare lige vente på vente. Prison Life. Nej. Version 202. Se, og nu er vi der fanget. Du er fanget. Tristan kan godt lide at være kriminel. Jeg skal ud, før der er nogen, der tager min hammer. Ej, hvad du laver. Hvad du laver her? Kan man godt ud? Man kan ikke ud af døren der, kan man det? Så er det hen over marken. Skyd faldskærm op, og så... Nej, det er en kriminel. Hvorfor skyder de efter dig? De er sammen med dig. Så skal du lige have hammeren. Ja, man bliver jo helt forvirret, sådan som den hopper rundt. Nej, det er værd. Jamen, er der så flækker de mig? Nej, du løber samme vej. Det er, når du hopper, det bliver svært at ramme. Get to the yard. Nu skal du ud i gården for dig. Jeg har lige været derude. Jeg skal smadre til toilet og kravle ud. Nå, altså, du har en hemmelighed, ja. Der er noget der, vi andre ikke ved. Jeg skal lige se, om der kommer nogen. Ud på toilettet. Jeg går hele vejen her. Tag den der, ja. Okay, så nej, det er trækket ud. Jeg skal bare flette. Click to show more. Okay. Tristan, han ved, hvordan man bruger et fængsel. Hvis I nogensinde ender et fængsel med Tristan, så skal I bare... Lyt til Tristan. Han kan smadre toilet med en hammer, simpelthen. Med en træhammer. Det tager godt nok lang tid, sådan. Så er det ned i hullet. Og så er det bare se, så ligger man ned. Ja! Åh, det er et godt tricks, det viser sig. Har du set andre gøre det, siden du gjorde det? Nej. Jo, du må have set det i stedet. Nej. Ikke hop sådan med den, så vi... Det er forvirret. Jeg har ikke taget min køresilpille med. Nå, der er flere veje ned. Nej. Er du så ude på den anden side nu? Men jeg skal lige købe det. Ja, så tager jeg musen. Åh. Ja, det er mig. Okay. Han er egentlig bare rigtig lille. Lalalala. Nå, men det er jo fint. Yard time. Du synes bare, det er det sygt kedeligt. Nej, jeg er helt vild med det. Jeg skal se, om du kommer ud. Der. Nu er du på den anden side. Hvorfor gik du bare ud gennem hegnet der? Det kan man jo ikke. Nå. Man skal have, sådan jeg kalder det for, et VIP-kort. Men det hedder... Jeg kalder det bare for sindkort. Der kommer en der, løber mod dig. Ja. Der, han skyder mod dig. Hop som en lop. Er du over muren der? Nej. Er du nede? Laver han. Nå, ærgerligt. Nu skal han med hen og have den her hammer. Den ligger den der hele tiden? Hvad med en gun? Nå, den ligger der ikke hele tiden. Jeg tager også lige kniven under bordet. Nå, der er en kniv under bordet. Kæft, du ved lige, hvor alle tingene er, hva'? Det er godt. Når man er i fængsel, så er det godt at kende en, der lige ved. Når du sætter lige, så får du lige en lille tårn. Nå, derinde. Ej, Tristan dog. Jeg begynder at blive bange for dig, når du ved så meget. Men panseren, de kan godt skyde jer, selvom I bare løber rundt der, kan de? Jo. Men så hvis de slår for mange ihjel, så bliver de arresteret. Er der så hul i toilettet nu, eller har de lavet toilettet igen? Det er noget toilettet igen. Ej. Du bliver nødt til at lige holde lidt bedre øje der, når du løber der, ikke? Farmand, det kan man ikke. Du skal kigge til siden. Du kigger ikke så meget til siden. Du løber bare ud af. Nej, så han godt. Men man skal ikke skylde ham. Kan du kaste med kniven?
Nej, det er ikke nogen kasseknap. Ja. Sådan er. Sådan nu. Afsted. Og så se. Og så her. Så løb for livet. Run. Dun, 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 dun. Run, dun, dun, dun. Så, så er det fint med her lyd. Hop, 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 som det der. Der set der andre, der gør det samme. Du er ikke den eneste i verdenshistorien, der har set den der. Eller? Men så går de efter ham jo. Så kan du måske snige dig rundt om eller et eller andet. Nej, det de går efter mig, fordi de kender mig på YT. YT? Far, men du ruster mig. Undskyld. Så, han vil gerne have, at du går først op ham der. Jeg er lige glad. Pas på klonkeren. Nå, der er låst af. Nej, han slår mig ihjel. Nej. Jo. Nå, men der er lukket. Han har en knife. Så vil jeg slå ham ihjel. Hvad er det for et spil? De unge mennesker. Ah! Hvad kommer I stå? Det er spændende at vide. Der er mad i kafeteriet, står der. Vi kan ikke slå hinanden ihjel, når der er vi begge to. Nå, det er også det forstår jeg. Der er mad i kafeteriet. Der, shit, politibilen. Du er færdig nu. Det kommer kørt over nu. Nu skal du gøre det. Når de lige sådan kigger væk, du må ikke bare... Det er ikke engang sikkert, at det er politi. Åh, kan du være røve? Se, der, han kommer klar nu. Det er meningen, han vil køre over. Han kommer nu, han holder og venter på, at du løber over. Hop! Kommer nu. Bliver du nakket heroppe af en sniper? Så er du fri. Du er på den anden side. Han klarede den, og der er lunch, står der. Der er frokost. Nej, du skal ikke få meget derovre. Du skal den vej ind. Og så derned, ned ad bakken. Du må ikke se, nu bliver du set og skudt på. Det var godt. Nej, du skal jo længere væk. Nej, fordi jeg skal lige få det der checkpoint. Gælder det ikke om at flygte? Jo, men så skal man også finde et sted, hvor der man sådan bliver rigtig kriminel. Der var lige en put. Ej, han har en uhyggelig abe. Jeg slår mig. Yes. Nej. Hvorfor? Nå, skal vi prøve noget andet? Når vi prøver det her. Jeg skal først lige. Så er der lunch. Lidt væk. Skal man ikke sætte det på bordet, eller? Dernede. Nej. Okay. Skal vi ikke prøve noget andet, det der, hvor man løber i går? Det kunne jeg godt lide. Nå, det kan jeg bare ikke lide. Leave. Vi skal spille slinker. Ja, jeg skal være med også. Jeg skal fandme også være med. Jeg skal fjerne dine rynker, Tristan. Føler du dig gammel, står der? Skal vi lige se Dragon Ball? Det har jeg ikke set nu. Det kan vi godt lide begge to. Ikke? Jeg ved ikke, hvad det er. Men meget trist, at vi er helt vilde med. Det var Vegeta. Dragon Ball med Prison. Hvad står der her nede i hjørnet? Dragon Ball Set. Det er jo lige over, det vi godt kan lide. Ultimate Rebirth. Det er sjovt. Tristan, han er bare en lille pølsegrøn. Nej. Dragon Ball-i. Hjælp. Au! Kom nu. Okay. Hvem er du? Er du en Super Saiyajin? Hvad er du? Super Kamikaze. Power level. Du har ikke nok point til det. Du skal have flere skills. Du har 262.000. Hvad kan du overhovedet? Death Wave. Videre. Du må kunne optjene det på en eller anden måde. Når du hernede der. Instruction. Ja. Skill. Så skal, dojo. Så skal farmen lige se. Ikke? Det er George. Så laver du noget. Åh, oh, der står en der glor. Kan du ramme ham i stedet for? Kan du dreje den lige til sidst? Bum! Så han mistede det liv der. Hvorfor dør du ikke med det samme, står der? Fed fisk skam. Der står Mads. Åh. Oh. Ja. Final Flash. Kan du huske det? Åh, oh, du fik ham. Mm. Nu skal personen, nu står der en anden derovre og peger her. Jeg skal hen. Lad os Hvordan kom du der? Teleportere.
Nå. Fly. Så kan man flyve. Og så du vælger sgu. Hå. Come on, hvad laver du? Kan du skal holde den inde? Så er det meget Minecraft-agtigt, hva'? Vi skal hen til, hvor nu? Bø. Ja. Der er Bø. Han er derhen. Skal vi redde ham, eller slår vi? Slår. Bø. Bøde, bøde. Han er nemlig ond. Jamen, han bliver god. De tror, der er ham god. Det er Baby Bø. King Bø. Hvad der står der? Kid Bø, ja. Det er samme unge. Så lav noget af kamikaze. Okay. 3, 2, 1. Småkage, mand. Lige i nakken. Giver det så point, når man slår ham ihjel? Jeg har Thomas den her. Bare et eller andet. Er du pissefuld, eller hvad? Sådan her, der flyver. Så skal den lige lave. Og igen. Sådan. Energibølge. Den gav ikke meget, hva'? Hvad er det for en vandpistol? Hvad er det? Men nu skal vi gå over til morgenen nu. 3, der. Kæmpe. Hvad sker der? Du får ikke rigtig noget på mig. Det er fordi, jeg ikke har mit gode. Han sidder bare og griner og tænker, hold kæft, der er ikke nogen. Det må jo give en masse, så slår ham ihjel. Tænker jeg. Oh my god, jeg har den ikke lige nu. Nå. Skal vi sige, det er fint? Nej, den er her. Så skal det også være en god en, ikke? Sådan. Point of view. Awarded. Han skal have meget, hva'? Sådan en kamikaze, den må jo slå rimelig hårdt. Full power. Den her power. Jeg kan ikke finde den der, fordi der fylder den. Ja, super kamikaze nummer 1. Ja, men kommer jeg har, den. Der findes en, der er bedre. Nu kommer der en anden og tager æren den og slår ihjel. Ej! Åh! Det med håret, det er en Sangoku. Nej, det er der, det er en Sangoku. Han slår dig ihjel. Åh, oh, ja, man. Aha! Så blev Tristan lige gennemtævet. Åh, oh, det er Kuririn. Jeg kan få den nu. Nej, vi siger fint nu, fordi du skal også videre, altså. Så der kommer flere afsnit med Roblox. Det her, det var nummer 2. Tobias lavede også ind i går. Kan I have det dejligt derude? Sig du farvel. Farvel, kan I have det dejligt derude? Hej, hej. Det er godt, Tristan.